Ja, ja. Så den ind under armen og heroppe. Sådan, ja. Godt, Basse. Så er Frej på. Det er tydeligt. Yes. Husk at holde den stille. Bare hold stram line. Rolig. Rolig. Sådan, ja. Rolig, Frej. Stop. Hold stangen op og stram line. Rolig. Ikke rulle. Stangen op. Godt. Rolig. Ikke rulle mere. Lad den løbe. Ja, det er flot. Flot. Flot, Frej. Yes. Op med stangen. Yes. Flot, Frej. Bare hold den der. Nu skal du ikke gøre noget. Hold den. Bare op med stangen. Flot. Sådan, ja. Rolig. Ikke rulle mere. Så skal den have lov til at løbe, du ved. Det er flot. Op med stangen. Rulle. Roligt. Sådan, ja. Sådan, det er der. Hvad siger vi til det, Frej? Er det fedt? Ja. Jeg håber, den vejer nok. Ja, det gør den. Den er fin. Den er rigtig flot. Kan vi se den der. Op med stangen, skatbas. Rolig. Op med stangen, ja. Det er perfekt. Stram line. Du gør det så godt. Der var noget fedt udløb, det er der. Ordentlig base. Op. Den er god. Op med stangen. Rolig. Sådan der, ja. Ja, den bliver bare ved. Rolig. Så holder du pause. Og op med stangen, ja. Du kan mærke den. Ja, så bare hold den der. Gå tur med den. Rolig, ja. Op med stangen, skat. Sådan der, ja. Så hjælper jeg. Nu hjælper jeg Frej lidt igen. Vent da. Sådan der, ja. Det gjorde du ikke. Åh, fedt, den her. Nej, det kom lige op. Ja, så er du en springmulte. Rolig. Så tager vi den her igen. Stille og roligt. Stram lige ind. Sådan her, ja. Vi skal have kanen ind på et tidspunkt, ikke? Sådan der. Den er god, den der. Den er. En flot multe, Frej. Ordentlig base. Jeg skal være helt træt, ikke? Ja, rolig. Du kan ikke rulle. Kæmmer mig. Ja. Sådan der. Kommer der lige Mariehøns igen. Nu er den ved at være træt. Så skal vi have vendt den om til den side her. Så skal vi have presset den ind bagom her, på den tangdue der. Så der er et hul. Ja. Det er flot, Frej. Rolig. Rolig. Så skal vi have vendt det. Der, ja. Så kommer den ind. Kom, pres, ja. Så tager farten. Har vi multen, drenge. Kom. Den er fin. En lille 3 kilos multe. Hvad siger Frej så? Er du glad? Ja. Tillykke. Flot multe. Klasker lige lidt, ikke? Ja. Og så tager vi den lige her. Gør vi lige sådan her. Sådan, drenge. Ordentlig svæske. Tillykke. Skal lige have den her? Sådan der. Det er bare i orden. Og der er flere multer. Hej, Frej.